Ja Beckett skrev dikt, og jeg tror at poesien spiller stor roll i alt hva jeg gjør, fordi at jeg dikter. Mine første tre bøger diktsamlinger, og jeg var helt sikkert at jeg vil aldri skrive en roman eller prosa. Det var bare ikke så noe som var i meg. Og bare ikke noe som jeg ville gjøre. Jeg var dikter og kun dikter. Men man bestemmer aldri noe hvis du en dikter eller en forfatter. Du kan ikke bestemme deg jeg vil gjøre dikter eller det. For bare det er noe som kommer. Og det var det samme med at jeg ville kunne være dikter, men det var noe andre som var her inne, som ventet å komme ut. Og jeg var måske ikke helt tilfreds med mine dikter da jeg var ung. Fordi jeg følte at jeg håper at de ok og alt, men jeg følte at det var noe som manglet. Og det var fordi at min talent måske er blanding av prosa og dikt. Og den første gang jeg prøvde å skrive en roman, det var efter jeg leste Herverk av Tom Christensen, som en fantastisk bog, som jeg husker den. Og det var så stor kraft i denne bog, at jeg bare følte den trang å skrive en roman, og påvirket på av Tom Christensen Herverk. Og det gikk fryktelig, og jeg skrev to fryktelig romaner som jeg smed vekk og ingen leste, men så var jeg i gang. Men det tok tid for meg å finne frem til tonen. Og min ton var og er, du vet, den blanding av poesi og prosa. Og på viss måte, mens jeg skriver, så er det ikke en stor forskel i mine tanker mellom dikt og prosa. Jeg vet at dikt er ett og prosa er ett, og et godt dikt, det er det dypeste og beste som vi kan tenke oss. Men jeg tror at min prosa er en blanding av det. At det er selvklart en historie og en slags drive som kører på, men under og over alt er poesien. Og det er bare den måten jeg tenker på, det er bare den måten jeg drømmer på, og jeg kan ikke skrive annerledes enn å se alt som en dikter. Og jeg vil også tro at man kan gjøre både romanen og språket større og dypere hvis man kan bruke poesien i det. Og jeg tror at det er en god blanding. Men selvklart har jeg ikke noe imot forfattere som skriver helt uden en poesi. Jeg er bare utrolig glad for at hvis jeg leser en bog som er meget forskjellig fra meg, så bare blir jeg glad og tilfreds. Jeg har et litt merkelig forhold til Høldin, fordi han var jo tysk, og jeg kan ikke lese tysk, eller nesten ikke, og så jeg leser henne i oversetning. Men jeg elsker å lese ham hvis man har både den tyske tekst og den oversette tekst side ved side. Og da føler jeg som jeg kan lese ham på tysk. Hvis jeg ser på den tyske, på tysk, så har jeg den følelse, den sterke følelse, at jeg forstår tysk. Og du vet, jeg kan ikke lese en tysk avis, men jeg kan lese Høldalen på tysk. Og det er en slags slektskap, tror jeg. Og det er i, selvklart er det også hans personlighet, eller hans history, hvordan hans liv var, og den tragiske liv og det hele, spiller måske roll, men han er en blanding av en meget modern dikter. Men så også er han, fordi hans røtter er 2000 år gammel. Så for meg, da jeg leser ham, så har jeg den
følelse at jeg leser en dikt som skrevet nå I dag, men også skrevet for 2000 år siden. Og den har denne store tid I seg. Og det det som gjør han så stor, og det som gjør han så viktig for meg. Ja, så kjærligheten noe som han skrev meg om, og det måske har vi en fellesskap. Vi Høltelin, vi har et fellesskap, og det noen andre. Og vi møtes en gang om ugen, og vi snakker mest om kjærligheten. Og det meg, du vet, det meg poetisk måde som vi snakker om kjærligheten. Det første en eller to timer, men da har vi drukket 3-4 flasker rødvin, så det blir måske ikke så poetisk, men det fantastisk. Og ja, det alltid på lørdag hver uge som vi møtes I Island. Så hvis du på Island på en lørdag, så bare kom til oss og snakk om kjærligheten og bli litt full. Alle mine bøger, eller alle mine romaner, tror jeg, at de hadde en tilfelles at det aldri en historie som går gjennom hele romanen. Jeg skifter hele tiden. Jeg skifter scenen hele tiden. Og det ikke noe som jeg tenker på. Det ikke noe som du vet, jeg sitter meg ned og tenker nå, jeg vil skrive dette her, og så skifter jeg om scenen og da. Men det bare, jeg sitter meg ned ved morgen og begynner å skrive, og jeg måske arbeider på en scene. Og jeg tror at jeg skal skrive denne scene ferdig, men så plutselig føler jeg at jeg må skifte. Nå må jeg skifte en takt. Om å komme en ny sang. Og det bare en følelse. Så bare jeg vet, jeg hører det, at det må. Og jeg vet ikke om det poesien eller musikken som styrer det, eller hjelper meg, eller noe sånt. Måske det en blanding, fordi at musikk og poesi kan være nesten det samme. For meg det samme mens jeg skriver. Men så det andre ting at som jeg opptok da jeg fant min tone, jo, det viktig at skrive en historie. Det viktig at skrive om disse personer som jeg har og fortelle en historie om deres liv, og meg viktig. Men jeg opptog at mens man skriver en roman, så har man mulighed at skrive om alt. Så jeg behøver ikke at stå fast I den verden som jeg skriver, men jeg kan gå og tale om politik, eller kærlighed, eller døden, eller Gud, eller hvad som helst. Det spiller ikke rolle om det inde I denne historie. Men det at skrive en roman, du kan gøre næsten hvad som helst. Og det det som jeg synes så spændende. Og at man har mulighed at ændre hvis ikke verden, men påvirke læseren på så mange slags måde. Ikke bare med at fortælle om skæbne eller mennesker, men også med bare stilen eller bruge stilen, bruge poesien, musikken I sproget til at påvirke læseren, så han måske ser lidt anderledes på sig selv og verden efter han har læst det. Og hvis det lykkes, så jeg tilfreds. Så kan jeg gå hjem og få med en god øl. Jeg husker, da jeg begyndte at skrive, jeg tror både dikt, da jeg begyndte som digter,
ganske ung, jeg ville faktisk, meget ærligt, så ville jeg gøre noget. Jeg ville ikke kun skrive digter, som er selvfølgelig meget vigtigt, men jeg ville ikke, at digterne ville bare ligge på siderne. Jeg ville, at de ville stå op på siderne, og de ville gå rundt om gaderne, og gå rundt om verden, at de ville gøre noget, de ville ændre noget. Og jeg skrev til at ændre verden. Det var min tanke fra den første tid. Ikke at jeg var en prediker eller noget sådan, men jeg ville, at min digtning ville gøre verden anderledes på en bedre måde. Og derfor måske er den ivrighed, som er i mit skriveri, fordi jeg har denne ærende, jeg har denne drøm, og det er noget, som jeg må gøre. Jeg vil aldrig tilgive mig selv, hvis jeg kunne ikke gøre noget med mine bøger, og påvirke læseren. Og derfor tror jeg, jeg prøver ikke, men det er helt naturligt for mig at sætte alt i mine bøger. At skrive om alt. For det er ikke noget, som er lille nok eller stort nok, eller for stort til at skrive om. For mig, det er alt det samme. Multivers og en kop af kaffe, eller min sko, eller træen, eller brillene. Det er et og det samme. Og det er meget naturligt for mig at skrive om Gud. Det er ikke noget højtilligt, eller at skrive om digter eller noget sådan. Jeg vil fange alt. Jeg ved, at jeg kan det ikke. Jeg ved, at det er ingen, som kan. Men man skal prøve. Og mens man prøver, hvis man sætter al sin energi, al sin tid, og kører på hele tiden, som du kan, så måske åpner du noget. Så måske kan du gøre noget, som hvis ikke ændrer verden, eller så er du måske til nytte. Og det er, som vi skal være, ikke bare som forfattere eller digtere, men som mennesker. Vi skal være til nytte. Vi må ikke bare leve uden at gøre noget. Vi må omfamne verden og alle de, som er omkring os. Og gøre noget, som, hvad hedder det på dansk, som matters i på engelsk. Ja, så det er en paradox, at hvis man vil skrive om alt, det samme, så ved man, det kan man ikke. Fordi man er, ja, man er en meget mislykket gud. Fordi en forfatter er en slags gud. På den måde, man skaber en verden. Man skaber en verden med liv, og du skaber et fjell, eller hus, eller hvad som helst. Men det er selvklart det er mislykket, fordi du er meget begrænset som menneske. Vi kan snakke om det, om i mange dage, om Gud som findes i Bibelen og er mislykket eller ikke. Det er en anden sag. Og vi kan også sige, at Bibelen er en fantastisk, men utrolig mislykket roman. Men det er også en anden sag. Men jeg tror, at være mislykket i på denne måde, at det er også vigtigt. Fordi hvis man ville, hvis du vidste alt, hvis du ville forstå alt, så er du ikke en menneske. Den perfekte verden, at den vil dø. Fordi så er det ingen grund for at fortsætte.
og vi skulle hele tiden søge efter den bedste verden. Men mens vi søger, så lever vi. Hvis du har ingen grund til at søge mere, så dør du. Så har du ingen mening. Så mister du den indre kraft. Og den indre kraft, at det er dækningen. Og vi behøver dækningen, fordi at vi ikke forstår verden. Vi ikke forstår livet. At vi frygter døden. Og usikkerheden er i vores liv, i vores samfund, i vores hjerte. Og derfor behøver vi dækning, roman, musik. Jeg tror, at i himmelen, så, hvis den er en perfekt sted, så findes det ingen bøger. At være et menneske det er et arbejde, at være et menneske. Og vi drømmer alle sammen om du ved, ja, vi har alle sammen drømme om det eller det, men vi prøver at finde frem til et liv som gør os glad eller tilfreds eller noget sådan. Often er tit uden at vi ved, så er noget større end os, som vi skal som at beslutte om, hvordan vores liv bliver. Så pludselig er vi 30 eller 40, og vi ser omkring os, og man siger, okay, så er jeg her. Vil jeg være her? Et cetera, et cetera. Og det er som man optog, da man blev, da jeg var en dreng, så tror jeg, at voksne mennesker, at være en voksen menneske, at det er været noget, som har styr på alt. For følelsene og det hele. Så blev man voksen, og man opdagede, at man havde ikke styr på noget som helst. Og som er også vigtigt, at vi skal ikke have alt for meget styr på følelsene. Og så opdagede man, at kærligheden, som er vidunderlig, og som alle sangene er om, og det findes næsten ikke bog eller roman i verden, i verdens historie, uden at det er noget om kærligheden der. Og det er fordi, at det er den største kraft i mennesken, og man kan næsten sige, at det er den største kraft bare i naturen og i det hele. Og det er en vidunderlig kraft, og meget vakkert, men det kan være også meget brutal. Og kærligheden, det spiller ingen rolle for kærligheden, om du er lykkelig, eller om du er gift, eller ikke. Hvis kærligheden har valgt dig, og sagt, okay, nu bliver du forelsket i denne menneske, og du siger, nej, jeg, please, ikke, jeg er en gift mand, eller jeg er en gift kvinde, og jeg er lykkelig. Det spiller ingen rolle, bare det tager dig. Og det er, som jeg synes, ja, som forfatter meget spændende, men som menneske også, men også lidt frygtelig, at du har ikke styr på noget. Hvis den følelse kommer, så må du kæmpe, du må kæmpe for dit liv. Og så kommer denne evige spørgsmål, om dit liv er som dit liv skal være. Og det er noget, som jeg tror, at vi skal hele tiden spørge vores selv om. Ikke sådan, at du må stå op hver morgen og sætte dig selv i spejlen og sige, okay, er jeg lykkelig, eller er det liv, som jeg vil leve? Men du må have den tanke hele tiden i dig. Skulle jeg leve på denne måde? Skulle jeg leve på en anden måde? Og det er vigtigt for mennesken at tænke på, fordi hvis du gør ikke, så måske, da du er gammel, hvis du er så heldig at blive gammel, du måske, du ved, fisk og gammel, og du ser tilbage, og du opdager, jeg var ikke lykkelig, eller jeg lever ikke det liv, som jeg skal leve. Og det er, tror jeg, det værste tanke
som noen kan have I slutten av sitt liv. Så derfor så viktig at hele tiden at have den tanke, se det om, lever jeg som jeg vil leve? Og hvis du svarer nei, hvordan kan jeg andre det? Kan jeg andre, må jeg skilles, eller kan jeg bare andre mitt indre? Det som menneske, du må hele tiden være på vakt. Og jeg tror at diktningen, både dikt og romaner og skuespill og alt, at en av deres rolle at gøre, at få oss til at tanke om vores liv, nøjagtigt som jeg beskrev, om vi lever som vi skal leve. Det en av den vigtige rolle, som diktningen har.